Du vil have den på her. Ja. Du kan bare køre overhånden, jo. Nej. Jo. Jeg har godt forbudt stroppet, men så ondt den. Det er ikke ja. Det kan bruge noget mening. Ja, ja. Det er ligesom en leger. Men det kan det, du gør. Ja, så ser det sådan ud. Så skal vi lige lægge op på nettet. Det er sådan, skal I gøre. Det er sådan, man skal gøre det. Vis, man har kontrol over barnet. Simpelthen. Det er flot.